Eller... Jeg ved ikke, hvor god jeg er. Hvad så? Det Gamer Boss her igen. Nu skal vi spille GTA 5. Og ja, nu skal vi så bare ud. Der er mange i dag. Ulala. Okay, det var så ikke meningen. Det må jeg undskylde. Sådan. Det beklager jeg. Jeg har ikke så rigtig godt plads til at have en iPad. Det er lidt svært at holde den. Og ja. Der er Bison. Og det er Bison. Hey, du skal ikke vise fuck til mig, Bison. Jo. The Gamer Boss her. Peter er The Gamer Boy. Jeg er The Gamer Boss. Kom nu, Bison. Ja, det er Bison. Det er bare min Bison, det der. Okay. Har du sat 5 minutter på? Hvad? Nej. Sæt det på! Rolig. Så skal vi have en lidt op i. Ding ding. Lala. Ratata. Så kører vi en lille møgtur. Jeg holder ikke, og jeg kigger kun på kortet. Militærbil! Bøjsen skal prøve at gøre sådan, at han kan sove hos mig. Ikke Bøjsen? Jo. Sig hej. Jamen, okay. Goddag, folkens. Vent, det lægger ind. Goddag, folkens. Det var så Bøjsen. Oliver Bøjsen fra Østerskole. Ligesom jeg også er fra. Der går på flexgangen sammen med mig. Mig. Han har på skøre. Jeg er sgu fandme ikke skør, din lille ballonmøjer. Se der, så militærbilen. Fuck, hvor sick. Ja, OMG. Nej, for fanden, nu har politiet efter mig. Der er nogen, der skyder. Mamma mia. Det kan nok blive en kort video, det her, for jeg er lige en nybegynder. Jeg kan kun gøre det 5 minutter, så siger min bobber. Okay. Så nu, guys. Nu. Nej, ikke nu. Okay. Sådan kan vi blive tunge. Sådan kan du gøre for formål. Okay. Vent lige. Nu er pengene. Hvor fuck gjorde du det? Det kan jeg også godt gøre for dig, som er din film. Så gør jeg. Endelig. Gør sådan, det bliver fingeraftryk, ja. Det er det andet. Bomba! Så tager vi lige en tur igennem gaden. Så kører vi en lille tur igen. Hey, spiller du online? Ja. Hvorfor? For så kunne jeg skaffe politiet langt væk fra dig. Jamen se dog lige her. Hvad har vi dog her? Der er en onliner. Ham skal vi lige have mordet. Hallo! Skal jeg gøre det? Nej, det er nemt. Du skal bare se. Nå, han sidder i en bil. Det er ikke så nemt. Woohoo! Så døde han med mig så. Men han døde det selv. Boo, bitch. Get off the way.
get it the way, bitch, get it the way. Boo, bitch. Marco, Hvad? synes du, den her er bedre end den her? Det er iPhone. Må jeg se den tage den ud af coveret? Nej, det kan jeg ikke, så skal jeg have sådan en speciel skrue. Ew! Det er den der hvide en, jeg plejer at have. Ja. Synes du, at iPhone er bedre? Ja. Når jeg får en lys, så kan vi altså godt bytte. Jeg ved ikke. Nej, på den der. Det bliver mor nok meget Så glem det. sur på det. Mamma mia! Jeg skal have en bil. Hvad er det her? Hvad er alt det her andet? Hvad er alt det andet her? Ej, det er fandme sådan en lort ned. Hvad er det der? Ja, det der, det er så... Hvad er det? Vent. Prøv lige at... Den op. Op igen. Ja. Nå, hvad er det der nederst? Jamen, det er ikke noget. Se, nu købte jeg det lige. Er det noget med politiet? Politi? Ja. Hvad har jeg lige gjort? Fjerne dem. Hvad? Fjerne dem. Kedeligt. Hvad kan jeg med alle de andre? Jeg ved ikke. Åh. Hvad siger han? Hvad sagde han? Kan jeg huske? You can be.